Vi står hernede og bare stjæler alle Judix's emeralder. I dag sidder vi inde på Prank Wars, og vi skal pranke. Jeg har ikke helt selv fundet på den her prank. Jeg har taget lidt inspiration fra en tidligere prank. En af de allerførste pranks her inde på serveren, som blev lavet på os. Og det var Spyplans, vidt jeg husker. Og det var altså nede i den her lille bitte base, vi havde dengang mig, Laust og Shadis. Her bor Timel, Shadis og Eshjakob midlertid. Og hernede, og i dag, der er totalt mange kyllinger og alt muligt, mega meget larm hernede. Der var der en kiste her, hvor der blev samlet ting op, så snart vi åbnede den. Og den har jeg tænkt mig at genbruge en lille bitte smule. Vi skal over og lave den på Judix. Judix ved jo selvfølgelig ikke, at den her prank har været her, eller noget som helst. Så han kommer jo slet ikke til at tænke over det. Og faktisk, så skal vi jo bruge trap chest'e. Det har i hvert fald Spyplan brugt her. Så det tænker jeg faktisk også, vi lige kan hurtigt lave. Men det bliver mega fedt. Og så kan vi se, hvor mange ting vi ligesom kommer til at stjæle fra Judix, før han er egentlig til at finde ud af det. Og jeg ved endnu ikke helt, hvad for nogle ting vi skal stjæle fra ham. Fordi at jeg ved, at han har et systering, eller sådan rimelig meget styr på sortering i hans base. Så vi kan egentlig vælge rimelig mange forskellige. Okay, hvor mange skal vi overhovedet bruge af de her? Skal vi lave det på sådan her 8? Det burde være fint. Og altså den her base, den er fyldt med al verdens ting. Der er virkelig ikke styr på noget her. Der ligger bare ting hulter til bulter. Alt muligt, som vi ikke rigtig gad at have med videre. Men vi skal over til Judix baser. Og ja, kom i gang med den her prank. Der er ikke sket særlig meget inde på serveren siden sidste optog, tror jeg. Vi har ikke rigtig fået ryddet op efter jul. Det ved jeg ikke, om vi nogensinde kommer til. Jeg overvejede også lidt at lave en fyrværkeributik herinde. Men det har jeg slet ikke haft tiden til. Så det blev ikke lige til noget. Men måske kommer det på et eller andet tidspunkt. Ej, måske ikke lige fyrværkeri. Det er lidt sent på den. Skal i hvert fald over til Judix base. Og komme i gang med den her prank. Jeg tror ikke, der er sket noget ved Judix base siden sidst. Det tror jeg ikke. Jeg tror alt er, som det plejer. Jeg mener, vi har jo en base. Altså, der er kyllinger over det hele, synes jeg godt nok. Men vi plejede, eller har en base herinde. Den er stadigvæk hemmelig, ser det ud til. Der er i hvert fald... Okay, der er nogen, der har været her. Jeg tror, den er fundet, faktisk. Nå, okay. Det var ærgerligt. Jamen, vi har stadigvæk vildt mange ting liggende her, faktisk. What? Okay, vi har faktisk sygt meget her. Jamen, det er da mega lækkert. Og så har vi altså også en her. Wow. Der er også en, der har minet sig ind her, kan jeg se. Så der er nogen, der har været herinde. Og vi har faktisk stadigvæk en masse ting liggende herinde. Okay, det vidste jeg ikke engang. Men det er super, super cool. Måske skal vi bruge det på et eller andet tidspunkt. Ej, der er også blevet minet ind her. Ja, okay. Der er nogen, der har fundet vores base. Totalt meget. Jeg tror, det er fordi Judix, han har tilføjet en ekstra beacon. Så der blev vi rimelig meget busted. Det er ikke så heldigt. Men ja, okay. Basen er rimelig meget spoleret. Det er ærgerligt. Men den var der i hvert fald... Det vil jeg ikke sådan 10 af mine episoder herinde. Så sådan en måned eller sådan noget. Det er godt gået, synes jeg. Hvis ikke længere. Jeg ved faktisk ikke, hvornår vi lavede den her base. Men hernede er Judix Chestrup. Og der er rimelig mange ting, vi kan vælge at stjæle. Og den gode del, den er jo herovre. Så det tænker jeg lidt er målet. Altså, hvad kunne vi sige? Have nogle emeralder. Jeg ved, han har rigtig mange emeralder. Så det kunne være meget godt. Guld har han også. Og kover og iron. Så det, jeg egentlig tager og tænker, det er, at vi kommer til at ændre. Nu skal vi lige se her. Det tror jeg ikke. Jo, han har nogle blokke der. Så vi skal lige prøve at fjerne så lidt som overhovedet muligt, og prøve at beholde så mange af de items, så vi kan få det til at
ligne, at der ikke er sket noget som helst. Så her, nu fjerner vi den her. Og... okay, det er altså nogle specielle blokke. Så gør vi det, at vi laver nogle travel chest her. Sådan her. Yes. Og så sætter vi dem lige her. Hvordan er det, man gør det? Sådan. Kan vi ikke lige sætte nogle... kan man gøre det sådan her? Ja, perfekt. Perfekt. Og så skal vi ned under... og vi skal også fjerne den her, fordi så skal vi have en... okay, måske virker det her faktisk ikke helt så godt. Ved du hvad? Jeg har en anden idé. Vi kommer bare til at stille det her igen. Og så kan vi faktisk gøre det endnu mere hemmeligt. Så hvis vi gør sådan her, og så lige stiller item framesne her tilbage der. Ind med emeralderne. Yes, så lad os mine ned bagved her. Ja, lad os gøre det sådan her. Så her har vi alle hans ting. Hvad er der her? Det er hans enchant rum. Okay, vi kommer faktisk til... altså, det er helt vildt, så stor Judik's base er. Men lad os prøve at se, om vi kan få mast det lidt ind her. Så vi miner altså lige lidt ud her. Vi skal ikke ramme noget redstone. Det vil virkelig ikke være særlig godt. Så det vi gør, det er, at vi tager... og stiller nogle hoppers her. Eller skal vi bare vende hoppersene ned? Det vil jeg ikke. Jeg tror faktisk, at de... de når at blive taget af mine hoppers. Det mener jeg. Vi kommer til at lave en lille test med det. Og så skal vi lige have smidt nogle kist. Den er ikke god, den der. Okay, så vi kan altså ikke få... den her over med. Og hvad er der i den her? Der er kul. Okay, kul er heller ikke så nødvendigt. Så vi har alle dem her. Og så skal vi... Vi burde lige lave en crafting table her. Lad os se her. Crafting table der. Og så skal vi også lige have nogle pinde. Sådan her, ja. Og så laver vi et par stier. Sådan her. Og så kører den op her. Ja, perfekt. Og så skal vi lige prøve at se, om han har en ender chest. Kan vi ikke snige os ned? Altså, jeg tror faktisk, jo, kan vi ikke lige lave sådan en smart trick her? Så kan vi lige... ja, sådan der. Perfekt. Og sådan der. Og så har han en ender chest et eller andet sted. Håber jeg. Har han ikke det? Har han ikke en? Ej, har Judix ingen ender chest? Hvad er det for noget? Hvad sker der for det? Han har ingen ender chest nogen steder. Ej, Judix, hvad er det for noget? Hvordan kan han opbevare ting uden at have en ender chest? Måske går han altid rundt med en, men vi skal i hvert fald lige have hentet en ender chest. Sådan der, nu har vi ender chesten, og med ender chesten, der kan vi få vores eget banner. Fordi at vi skal selvfølgelig lige markere, at det er... de tre musetere, som lige har været forbi. Og lad os lige prøve at hoppe ned. Jeg tænker, at vi lader den stå åben. Og så tænker jeg faktisk, at vi gør det lidt fedt hernede. Det skal ikke være helt kedeligt. Så vi skal for det første... skal vi lige placere en ender chest? Har jeg ikke... jo, jeg har nogle sea lanterns, så vi kan få en smule lys herned. Sådan der. Og har vi et eller andet i dem her, som vi kan bruge? Det der har vi i hvert fald ikke. Vi har faktisk nogle diamanter derinde. Hvor lækkert. Har vi kun fireworks her? Ja, det har vi. Okay. Men så skal vi også lige have pyntet bare en lille smule op. Fordi at lige nu, der er det godt nok temmelig grimt hernede. Så jeg tænker, vi dækker lige væggene rundt her. Hvis vi kan, uden forhåbentlig. Og... smadrer noget som helst. Og det så det ud til. Vi lige slap. Og lad os lige prøve at gøre det bare en lille smule pænt her. Ja. Og hvad skal vi have af guld? Skal vi lave det med det her meget, meget specielle terracotta? Det ser altså rimelig fedt ud. Det her. Det bliver okay godt. Så lad os lige gøre sådan her. Og det vigtigste af det hele er jo faktisk jer derude. I skal altså holde det hemmeligt. I skal altså ikke sige noget til Judix. Ellers så... det ved jeg ikke.
Altså, tror I nogensinde, selvom I skriver det i hans kommentarfelt, tror I så, at han finder ud af det? Det kunne vi også lave en test med at se, om han finder ud af det. Så I kan egentlig prøve at se, fordi at nu har min hemmelige base holdt ud i rigtig, rigtig lang tid. Og der gik jo sindssygt lang tid, før at han fandt ud af, at der var en jo. Så ja, I kan jo eventuelt gå ned og så skrive i hans kommentarfelt, at Jacob, han har simpelthen lavet en hemmelig base, hvor han stjæler alle hans ting. Altså, det er jo... han må jo gå helt amok. Altså, han må jo blive rasende, hvis jeg står her og tager alle hans ting. Det giver jo heller ingen mening. Så ja, skriv det ned i hans kommentarfelt. Vi skal lige have sat et banner lige der. Og så skal vi lige op og lige lave en test på det her. Selvfølgelig skal vi det. Ellers er der jo intet i det. Vi skal jo lige være sikre på, at det hele fungerer. Og så skal vi også lige se, om man kan se det. Nu prøver jeg, kan jeg ikke finde ud af at... Kan jeg ikke lige finde ud af det her? Jeg gjorde det lige før. Kom så. Okay. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det nu? Kan vi gøre det herovre? Kan de bedre? Ja tak. Der. Sådan der. Så kommer vi ind her. Og så skal vi lige lave en bitte test på det her. Så hvis vi tager lidt af hans emeralder. Der. Lidt af hans guld her. Nogle... lad os tage bare hans nuggets. Det lægger han nok ikke mærke til. Sådan her. Jeg synes, jeg hører det eller andet. Lad os håbe, at Judex han ikke kommer online. Det vil simpelthen være mega pinligt. Så lad os tage også nogle af hans... skal vi tage nogle af hans raw iron og lægge det ind? Det tror jeg kunne være meget sjovt. Og hvad, så har vi alle connected. Og så skal vi lige prøve at se, kan man se, der sker noget? Man kan se noget lys dernede. Så det er den lille, lille bitte hint. Og nu skal vi altså lige prøve at få testet det her. Så vi smider noget guld ind. Vi smider emerald. Vi sætter det her ind. Vi smider det her. Og så smider vi det her ind. Og vi skal vi lige fordele det lidt ud, så vi kan se, at de forskellige items kommer ind. Lad os se her. Sådan der. Lad os prøve. Se her. Lad os prøve at se. Itemsene bliver fyret afsted. Og hvis vi går herned, så burde itemsene lige så roligt komme ned. Se, vi har det første lapis. Så vi begynder altså at stjæle en masse af hans ting. Lad os se her. Lapisen er på vej ned. Prøv at se, det kommer ind igennem hopperen her. Og jeg ved ikke. Altså, rører der også noget ind her? Det gør der ikke. Det er alt sammen rører altså herned. Lige så roligt kommer der lapis ind, og jeg ved ikke om... Jo, prøv lige at se her, en iron er også på vej ned. Så vi er altså rigtig, rigtig godt i gang med at stjæle alle hans værdifulde ting. Skal vi se om... Er der kommet nogen emeralder ned endnu? Er der det? Der er ikke kommet nogen ned. Se, ja, vi får altså gratis emeralder. Vi står hernede og bare stjæler alle Judex's emeralder og lapis og kover og lige om lidt noget guld. Og jern, det her, vi bliver altså stinkende rige. Vi står bare hernede og stjæler for Judex. Det er simpelthen den ondeste prank. Selvfølgelig kommer vi ikke til at tage det, men han kommer til at savne det. Så ja, skynd jer ned og skriv det i hans kommentarfelt, at jeg stjæler fra, så han kan skynde sig og få hans ting tilbage. Fordi hvis han aldrig finder ud af det, så mangler han lige pludselig i hvert fald en hel del jern her. En masse kover og lapis, som også er meget, meget vigtigt. Lige nu der stjæler vi altså emeralder og guld meget snart. Jamen, burde der ikke komme guld ned egentlig? Det håber jeg. Men måske kan den ikke lige følge med. Lad os se her. Ej, den er faktisk ikke kommet ind med noget guld endnu. Er det fordi, at det er nuggets? Måske rører nuggets ikke derind. Det kan faktisk være. Så lad os lige prøve og... Den skal jeg ikke tage. Lad os lige prøve med nogle andre. Lad os lige prøve at se, om normal guld bare virker. Fordi måske har han bare lagt de der nuggets ind sådan manuelt. Så lad os lige prøve med en noget guldcelle her. Så hvis vi tager det her og smider det ind. Lad os se. Lad os håbe, det virker. Lad os løbe herned. Ned her. Og... Nu håber vi, det kommer. Kom så, vi krydser fingre.
Lad os se. Lapis, kover, iron ligger der. Og jeg tror faktisk tre stykker ikke kom med herned. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket med det. Det virker lidt mærkeligt. Men nu burde det her komme meget, meget snart herned. Kom så. Kom så. Kom med guldet. Kan vi nå den herfra? Det tror jeg ikke, vi kan. Lad os se her. Kan vi se ind i kisten her? Nej, det er ikke der. Hvor bliver guldet af? Er der et eller andet helt galt her? Nå. Måske er der et eller andet galt med den her. Det virker spøjst. Det virker meget spøjst. At den ikke er kommet igennem. Måske virker den bare ikke. Det kan være. Det kan være det. Jeg mener han har. Nu prøver vi lige. Bare lige for en sikkerheds skyld. Måske er det bare noget, der er galt med hans redstone. Kan vi ikke lige få lov til at lave det her smarte trick sådan der? Jeg mener, han har en et område. Er det hernede? Er det hernede? Hvor at alle resttingene, de rører hen. Ja, det er det. Så lad os lige prøve at se, hvor er det, den stopper henne. Emeraldbloksene er altså lige her. Okay, det var ikke lige meningen. Lad os se her. Er der nogle af de andre ting, der ikke røg igennem? Hold op, han har alt muligt. Virkelig, virkelig mange forskellige ting. Der ligger også en masse iron, som ikke er blevet sorteret med ned. Så jeg tror bare, generelt så er der nogle af de her items, som ikke lige frem røger med. Men der er i hvert fald en guldblok der, for eksempel, som ikke røg med. Så ja, det tror jeg bare er sådan. Lad os lige få smidt de her blokke ind her, og så smider vi bare lige lidt guld. Lille smule guld herned. Bare lige for at det ser ud som om vi i hvert fald har fået lidt. Så vi stjæler altså emeralder. Vi stjæler guld fra Judex. Lapis fra Judex. Og kover og iron. Så vi bliver jo altså stinkende rige på Judex's items. Det er mega fedt. Selvfølgelig tager jeg ikke noget af det her. Men det kommer altså bare til at ligge hernede, indtil at de her hoppers og kister bliver fyldt fuldstændig op. Så det er meget sjovt. Men i hvert fald, det var det for den her video. Tusind tak fordi I gad at se med. Smid meget gerne et kæmpe like. Og så er den her prank meget inspireret af Mr. Spyplan. Så tusind tak for den idé, jeg lige stjal fra ham. Så ja, det skal der også være plads til. Så ja, det var det for denne video. Hvis du ikke allerede har, så husk at trykke subscribe. Og så ses vi jo bare næste gang. Hej alle sammen.